I vores AT-forløb har vi haft om kampen for det gode liv. Ja, så nu vil jeg lige fortælle om en disposition. Og den er, først vil vi fortælle lidt om fagene og emnet, hvorfor vi har valgt det. Og så sige vores problemformulering. Så vil jeg fortælle konklusionen på vores problemformulering. Og så vil jeg besvare problemstillingerne. Så vil jeg svare, hvilke nogle metoder vi har brugt til at besvare problemstillingerne. Og så vil jeg sige lidt om, hvad metoderne er til forskel fra hinanden i hvert fag. Og så vil jeg perspektivere til studierapporten. Yes. Vores emne det er fedme, og vores to fag det er idræt og samfundsfag. Og vi har valgt fedme, fordi vi synes, at idræt og samfundsfag det belyste fedme emnet godt fra begge vinkler. Vores problemformulering er, hvordan kan man som et enkelt individ og som samfund bekæmpe fedme? Og så har vi nogle underspørgsmål, som er, hvordan kan man måle, om en person er fed? Hvordan skal man som overvægtig ændre sin kost for at gå ned i vægt? Overveje at diskutere, om det politiske system kan iværksætte foranstaltninger for at mindske antallet af allerede overvægtige i det danske samfund. Vores konklusion for vores hovedproblemformulering det er, at på det personlige plan kan man, hvis man har et BMI over 25, kan man følge de 8 kostråd, som er anbefalet af Sundhedsstyrelsen. I samfundet findes der mange måder, man kan mindske antallet af overvægtige, men det er svært at få mange af forsagene igennem, fordi der også kommer til at gå ud over de normalvægtige i samfundet. Ideologierne har også betydning, da liberalister mener, at fedme er individuelle problemer, som skal løses af individet, og socialisterne mener derimod, at det er et samfundsproblem, som skal løses af samfundet. Så der opstår der en konflikt. Så har vi besvarelse af vores problemstillinger. Den mest normale måde at måle, om personer er overvægtige, det er at bruge BMI, som er, man tager vægten divideret med højden i meter i anden, og så får man så et resultat, som man kan sætte ind i et skema. Og hvis man har en BMI på over 25, så er man betegnet som overvægtig, og under 18, så er man undervægtig. Det er lidt upræcist at bruge BMI, fordi at man ikke tager højde for muskelmasse og fedtmasse. Altså det kan være personer, der er lidt sådan tykke knogler, eller meget muskelmasse, som også vejer mere end fedt. Så kan man bruge en DEXA-scanner. Det er så dyrt og besværligt, så det kan man ikke rigtig bare bruge. Det er derfor BMI er den, der er mest brugt, og det er derfor, man bruger BMI som betegnelse overvægtige mennesker. Så hvad skal man som overvægtig gøre for at ændre sin kost? Der skal man følge Sundhedsstyrelsens anbefalinger og spise mættende og mindre portioner. Og Sundhedsstyrelsens anbefalinger det er at spise 6 stykker grønt om dagen og spise fisk og flere gange om ugen. Og spise groft brød og kartofler hver dag, så man skal spare på sukkeret. For slikkerkage og sodavand, så skal man spare på fedt, og så skal man spise varieret, og så skal man drikke vand i stedet for at drikke sodavand, og så skal man være fysisk aktiv i mindst 30 minutter om dagen. Og disse råd giver man også bare til at få folk til at være sunde i al almindelighed, men det hjælper også, hvis man skal gå ned i vægt. Så er det et svar på, hvad samfundet kan gøre, og det er, at tilhængere af socialistiske ideologier, der mener de, at staten har et stort ansvar for, at de overvægtige er overvægtige, fordi at de mener, at mennesket er svagt, og derfor ikke rigtig kan træffe deres egne valg, og derfor mener de, at staten også skal hjælpe dem med at komme på rette fod igen. De liberalistiske partier mener, at mennesket er sådan, at de er stærke, og at det er individets skyld, at man er blevet overvægtig, så derfor mener de også, at individet skal kunne klare sig selv ud af overvægten igen. Så har vi om metoder, og i idræt findes der 3 forskellige metoder. Det er samfundsfaglig metode, naturvidenskabelig metode, og vi har brugt den naturvidenskabelige metode mest, fordi vi har lavet vores egen forsøg, og så har vi kigget på det sådan biologiske inde i kroppen med kost.
Med samfundsfag har vi brugt en samfundsfaglig metode. Ja. Så vil jeg fortælle lidt om, hvilke metoder vi har brugt. Vi har brugt den til at besvare underspørgsmålene. Vi har brugt den naturvidenskabelige metode, der har vi lavet et forsøg, da vi har målt vores eget BMI, hvor vi først har målt vores højde, og så har vi målt, hvor meget vi vejede. Og så har vi så brugt den formel, som man skal bruge for at regne vores BMI, og så har vi sat det ind i et skema. Så har vi brugt Idræt B, som er en idrætsteoribog, som er en fagbog. Og den har vi så analyseret. Der har vi så også brugt den humanistiske metode, sådan lidt. Og der fandt vi så en hel masse om kostråd og så videre. Så har vi lavet et interview, det har vi også brugt til idrætsspørgsmålet om kost, og vi har udspurgt en, der har været fed, som har tabt sig, og så har vi spurgt, hvilke overvægtige. Så har vi spurgt, hvilke metoder hun har brugt sådan der med sin kost for at tabe sig, og så sagde hun, at hun havde brugt de 8 kostråd. Og det var et kvalitativt og åbent interview, så vi sørgede for, at hun ikke bare svarede ja og nej, men at hun kom med sådan nogle dybe meninger, så vi kunne få noget ud af det. Til at besvare de samfundsfaglige spørgsmål har vi forudindtog vi 2 grundholdninger, som var en liberalistisk holdning og en socialistisk holdning. Fordi at det var så i stedet for at gå ud og interviewe nogen for en socialdemokrat og en liberalist, fordi at det ville have taget, det havde vi ikke lige tid til at få fat i en. Så vi tænkte, at hvis vi forudindtog 2 grundholdninger, så det kan man altid sætte op mod hinanden og diskutere det på den måde. Der har vi brugt samfundsvidenskabelig teori om de 2 grundholdninger og hvad de mener. Og så har vi også brugt nogle samfundsvidenskabelige termer og ord sådan, til at beskrive, hvad deres ideologi er gået ud på. Så har vi også brugt et spørgeskema, som er lavet af Mandag Morgen og Trykfonden, som vi lige har glemt at vise, som jeg viser nu. Og det er altså et kvantitativt spørgeskema, som er foretaget i 2007. Som var en stor undersøgelse, hvor de lavede sådan, altså hvor de prøvede at undersøge, hvad det gjorde. Og der har de så spurgt om sundhed var det personlige valg, og det har vi brugt til vores samfundsfagsspørgsmål. Fordi altså kunne man se, om der var lige så stor splittelse mellem ideologierne, som der er blandt befolkningen, og det er der så nogenlunde også, at nogen mener, at sundhed det er et personligt valg, og andre mener, at sundhed det er et samfundsproblem, og at man skal gøre noget ved det i samfundet fælles. Så vil jeg lave perspektivering til tidligere AT-forløb, og der har jeg i AT 2.1 haft om identitet, og der var fagene fransk og samfundsfag. Og der brugte vi, den samfundsfaglige metode til at analysere en persons identitet. Så det var ikke så meget politik, det var mere med sociologi. Og der brugte vi også samfundsfaglige begreber og termer til at gøre det. Men jeg har ikke haft som idræt før, så det har vi ikke haft noget af. Party!